Jeg er faktisk kommet for at hente Mia. Hvordan er hun? Hun er en meget voksen lille dame på 5 år. Hun har sgu set lidt af hvert. Du ved ikke, hvem jeg er, men jeg er din onkel. Du skal bo hos mig nu. Så. Hun skal komme tilbage. Det kan hun ikke, lille skat. Hun er begravet. Hun ser sin døde mor hele tiden. Det er min mor. Du kan fandme da ikke beskytte hende fra virkeligheden. Hvis virkeligheden ser sådan ud, så kan jeg love dig for, at jeg kan beskytte hende fra den. Hallo, hvad sker der? Kom, Mia. Vi skal ud og rydde op. Hvem fanden er du? Jeg er ham, der skal hjælpe jer med at fjerne Princess-materialet. Vi mødes på et offentligt sted, så du ikke kan fucke med os igen.